Den anden aften sad jeg, som så mange andre aftener, og kiggede på nogle film inde på YouTube. Og så kom jeg forbi en med noget med vineddike. Og det har jeg så selv rodet lidt med at lave det der vineddike-sjov med noget metal, og så kan jeg bruge det til at patinere træ med. Men den video, som jeg så, det var så en, at der havde lavet så et forsøg med at fjerne rust med hjælp af vineddike. Og det er selvfølgelig klart nok, at det kan lade sig gøre. Det har jeg så sådan set ikke selv tænkt på, men siden at det der med patinamaling kan lykkes ved at putte noget jern ned i sådan en vineddike der, så er det sådan set også klart nok. Og så tænkte jeg så der, det er grundet skide smart, fordi at hvis jeg både kan lave det der patinamaling og fjerne noget rust på noget gammelt jern, så kan jeg sådan set gøre to ting på samme tid, ikke? Og det er lidt smart. Så jeg har fundet sådan en dims her, som er skilt ad, som der måske er nogen, der kan se, hvad det er fra det her. Og så har jeg fundet sådan en gammel dåse der fra Kager af, og så har jeg lige været hen med købmanden og købt en helt ny flaske af det her vineddike der. Så nu vil jeg prøve at se, om der er nok i den her til, at jeg kan dække hele det der stykke jern, jeg har der med det her vineddike, eller så må jeg gå og vende det lidt. Fordi jeg synes, at det kunne være rigtig smart, hvis man kunne få det her til at lykkes, sådan at jeg både kan fjerne rust med det, og så også få det der maling ud af det samtidig med, eller maling, hvad man skal kalde det, vandsjask eller et eller andet. Men bare se, det er stadigvæk det der problem, som jeg synes, der er ved at gøre det der med at lave patin af maling på den der måde med at bruge det af vineddike der, det er, at det ikke lugter specielt godt bagefter, når man smører det på træet. Der går faktisk et godt stykke tid, selvom man stiller det udenfor alt muligt, inden at det ikke lugter mere. Så nu har jeg så fået sådan en lille mixtur der, og nu var der sådan set meningen, at jeg skulle have smidt nogle bolde hernede sammen med, men dem har jeg så lige glemt at få hen på bordet, men det gør jeg sådan her bagefter. Og det, som jeg måske også håber på, at det kan gøre det her, det er, at det måske også kunne løsne noget af malingen der på den her fætter her. Sådan er jeg fri for måske at stå og knuppe for mig på det. Og nu er jeg så spændt på at se, om det resultat, jeg får ud af det her, er noget, der ligner det, som jeg så på den der film der på YouTube. Men der kommer en forestillelse på det her på et eller andet tidspunkt, og det var det.